Det er lige klar dokumentation. Vi står her med Alexander Frick og Olaf Lov. Og Alexander Frick, hvad er situationen lige nu? Situationen er jo, at Sebastian og jeg har fundet en sorthovedet sanger. Ja. 8. fund. Og andet for øjen. Og vi tog den nok på stemmen. Ja. Og men det er jo kun dig, der har set den. Ja, og hvad har du set? Vi stod her jo først. Ja, vi stod her og først så hørte vi skraldesangen. Ja. Og så siger Sebastian, hvad var det? Og så sang den så 2,5 gang. Og så var vi faktisk sporet lidt ind på, at det nok var en sorthovedet sanger. Og så... Men det var jo nok mest på kaldet jo, ikke? Det der kald først. Men også sangen, den var mere sådan jævn. Okay. Var ikke sådan op og ned. Mit var mest kaldet. Jeg kan sgu ikke sange på de middelhavssanger der, men kaldet der, det plejer sgu bare at være tip-top for sorthovedet, når den siger det der. Ja. Men så fik Sebastian, så fik du jo sådan lidt hitskræk måske. Fik jeg hitskræk? I hvert fald din vej. Det gjorde du sgu da også. Jamen, jeg gik bare en lille runde. Nå, gjorde du det? Jeg troede, vi splittede, så sagde Så gik jeg tilbage, og så begyndte den at synge igen. Så har jeg optaget sangen. Ja. Og så mens jeg står og optager sangen, så hopper den frem. Og så ser du hvad? Og så ser jeg... Først så ser jeg bare ryggen af den, og kan se, at den er meget mørk rykket. Så tænker jeg, at det er nok en sorthovedet sanger. Ja. Og så viser den lige hovedet, hvor jeg ser det sorte hoved og den røde øjenring. Ja. Og så hopper den så væk igen. Ser du struben på den? Nej, ikke jeg kan huske. Okay. Så, men det har jeg jo nok set, men det kan jeg ikke huske. Okay. Men du ser meget tydeligt det andet der. Ja. Og du har en stemmeoptagelse af den. Ja, og den er faktisk rimelig god. Så skal vi ikke bare sige, at den er hjemme? Det synes jeg da. Ja, er der galt, Olaf? Det har vi jo kun jeres udsagn for, ikke? Ja, det er altså ja. Og hvad er det, vi har optaget? Er det en båndspiller, vi har optaget? Eller? Det er jo det, den har jo stået og spillet hele natten. Ja. Det var en anden art, Olaf.